Jeg skulle have været taxachauffør. Jeg skulle have været taxachauffør. Pludselig kan jeg se det. Det var det, jeg skulle have været. Jeg ville have været alle tiders taxachauffør. Taxachaufførernes greatest hit. The cab driver to end all cab drivers. Jeg ville have siddet der ved rattet, være hjemme og på arbejde samtidig, som i et sneglehus, eller som den perfekte værtshusvært. Jeg ville sidde ved siden af kunden, adskilt af askebæger og knirkende birstang, og jeg ville sidde rank og rolig som en rutineret rotte. Og jeg ville hygge om kunderne. Jeg ville fortælle dem opmuntrende nyt fra vejrmeldingen. Jeg ville have radioen gående hele dagen, og måske endda termokanden. Jeg ville give dem råd og tips om, hvor de skulle gå hen efter hvad, og hvor de kunne finde det samme billigere, eller hvor de kunne finde det samme med musik. Jeg ville stille forslag til deres tipskuponer, og mindes bronzeholdet fra 1948, eller FIFA-revyerne, sammen med ældre kunder. Jeg ville hjælpe dem alle sammen med deres problemer. Jeg ville have prøvet det samme. Fra spiritus til skilsmisse, fra stress til skizofreni. Og jeg ville være medfølende, og jeg ville prøve på ikke at vide bedre. Vil jeg være en ren djævel i indre bytrafikken. Jeg ville vide eksakt hvor og hvornår jeg kunne tage hjørnet på 2 hjul. Jeg ville kalkulere trafikken undervejs, som i et skakspil. Jeg ville kende alle genvejene og smuthullerne. Jeg ville nådesløst gennemskue de andre bilisters fortvivlede manøvrer. Og jeg ville ikke tøve med at kritisere deres kørsel. Jeg ville højt og underholdende kommentere den, mens jeg selv kurserende kørte den nonchalant perfekt, med 1 finger på rattet, hele byen igennem, i alt slags vejr. På alle tidspunkter af døgnet. Med alle mulige mennesker af alle alvor og køn og slags. Og jeg ville smile til dem alle sammen. Og indrømme, at det var for galt. Det var strenge tider. Men at det jo nok alligevel gik, så længe man ikke mistede humøret. Og en gang imellem, måske 1 gang om måneden, ville jeg være gloomy og nedstirrende og sort og skumlende og misantropisk og månesyg og mistænksom. Og se ud som om jeg ventede, alle ville slå mig ned bagfra, eller i det mindste løb fra regningen. Den dag ville jeg råbe og skrige sjofelheder og skældsord mod alle byens andre biler. Og den dag ville jeg kun le indvendigt. Men morgenen efter ville jeg på ny og mindst en måned frem være den samme gode gamle almindelige afholdte chauffør. Taxasuri, som de ville kalde mig. Jeg kan næsten ikke vente, når jeg bliver stor. Hvis jeg havde penge, så skulle I bare se. Så gik der ikke længe, før jeg fik mig en BV. Nu vil jeg leve af torskerogn, til jeg får råd til en folkevogn. For jeg vil have mig en folkevogn og fise op og ned ad vejen. Det var en lille dame, der satte mig i sving, da hun så en reklame med polisbassisten Sting, hvor han kører i en folkevogn med persianer og mikroovn. Nu vil hun have sådan en folkevogn og fise
Hvis vi havde penge, så skulle I bare se. Så gik der ikke længe, før vi havde en VV, og det er ikke nogen lille vogn. Der er plads til 6 i en